Når jeg træder ind i spejlsalen, så er det ofte med et meget klart budskab, og jeg forsøger at kommunikere så tydeligt som muligt. Velkommen til. Situationen udvikler sig, og den er desværre meget alvorlig. Men sandheden er, at inden jeg går ind ad den dør, så har der været mange svære overvejelser. Måske samtaler med folk, jeg stoler på, som kan udfordre mig. Dilemmaer, ofte nogen, der næsten ikke har et godt svar, og ikke mindst tvivl. Hvad synes du er det svære i det her? Hvad er begrænsningerne for at bare makse den ud på ligestillingspolitik? Hvad er det, du synes er de balancer, man skal have? Jeg tror på, at det er i den politiske debat om alt det, der er svært, at vi bliver klogere på os selv og på hinanden. I den her podcast, der håber jeg, at der bliver tid til flere af de nuancer, som nogle gange forsvinder i den offentlige politiske debat. Tid til en ærlig snak om de dilemmaer, som vores verden unægteligt rummer. Hvis den indiske befolkning beslutter sig for i morgen at hoppe på det samme tidspunkt, så ruller jordkloden jo. Det er jo der, vi skal løse klimakrisen. Jeg hedder Mette Frederiksen. Jeg er statsminister i Danmark, og jeg er formand for Socialdemokratiet. Velkommen til min podcast, Statsministeren spørger.